det her. Ja. Ej, altså, det er fra 2. Nu kommer en fra 3. Nå. Ja, altså, det er fra 2, det her. Altså, jeg har ikke... Okay, det er 2. Simon. Simon. Ej, kom op. Ja. Jeg er level 6. Jeg er level 320. Jeg er level 67. Fik I den her? Okay, jeg overlever stadig til mig. Kom lige om. Må- Måske har jeg ført personer herhen. Nej, det var... Ja. Det er lige lidt. Jeg skal om kaos. Ja. Nå, Ja. Ja. Jamen, jeg kommer ned til dig igen. han flygter! Han flygter! Jeg skal have ham der slut. Jeg Jeg flygter, mand, når man får det en bog. Det flygter sådan. Du kan lukke op. Der er nogen. Jeg følger det. Det er helt sikkert, for jeg er dårlig. Måske lidt bedre lige om jeg... Nej. Der var det der sejlskibål. Der er sket lidt bedre. Lige om. For dig, Simon. Så var bedre til jer. Ja, du kan lige overleve. Det er lavet til. Det du laver det til. Ja, jeg vil føle som det overlever. Jeg flyver bare lige så stille op i nu. Der er du grej. Jeg fandt down the what? Hej Liam. Jeg overlever stadig på nu. Kom Liam. Kom ind i den boks. Ja. Eller hvor ham der har mørkt? Han fik shotgun. Nej, US'ede de. Nej, det han fik shotgun. Kom, vi skal have den stand. Nej, han har den der... Vi bliver timet på lige nu. Nå, ja, GG. For det er GG, Simon. Der er GG til mig. Det er alle faktisk. Det er GG. Jeg er din. Det er GG. Jeg er din. Det her. Hvilket let match her, Simon? Det er GG. Jo mere du lige kukker, så kommer jeg lige tilbage lige om lidt. Du må lige underholde din serie imens. Det gør jeg også, når jeg spiller Fortnite. Jeg har ikke en serie. Nej! Ja, så. Sådan det er nogle gange. Nu kan vi jo bare 200 pumpet. Ud af luften. Ja. Sådan det gør jo. Ja.